Hvem er, og velkommen tilbage. I dag der skal vi se, om vi kan få udskiftet selve hjernen i vores Homey Pro, for at se, om vi kan få noget mere RAM og noget mere storage. Hvis vi tager et kig på min her og kigger på storage, så kan vi allerede se total storage og used storage. Det er ikke fordi, der er så frygtelig meget fri plads. Og det samme synes jeg lidt gør sig gældende med free memory. Og det her, det er altså på trods af, at jeg ikke engang har aktiveret alle mine apps endnu, fordi jeg stadig kører med nogle apps over på min gamle Homey. Og så kan det godt være, at jeg bruger flere apps end gennemsnittet og tester og leger osv. Men jeg synes jo stadig, at den burde kunne klare det, når nu det er sådan den helt nye topmodel. Så derfor så har jeg købt sådan et nyt Raspberry Pi Compute Module hjem med 8 GB RAM og 32 GB på pladssiden, altså til programmer og sådan noget. Og det tænker jeg bare, vi skal se, om vi kan få most ind i vores Homey, og i øvrigt også, om den genkender al den ekstra plads og de ekstra RAM. For det er jo ikke sikkert. Det kan jo være, at Atom har låst den til den mængde, de selv bruger. Jeg har fundet den her tråd inde på Homeys forum, hvor andre er begyndt at lave det her mod, men jeg synes ikke, at jeg kan se nogen steder, hvor der står, om de rent faktisk har fået det til at virke med pladsmængden og med rammængden. Så det må vi jo selvfølgelig bare kigge på. Så lad os lige skynde os at tage en backup af den først, så vi har en backup, vi kan hælde på det nye board, inden vi skiller den ad. Så tak til at starte med, skal vi lige have lavet en USB-backup. Og det gør vi, fordi at den tager backup af ikke kun de apps og det, man har installeret, men af hele Raspberry Pi'ens operativsystem og hele skidtet. Og en ting, jeg allerede har lagt mærke til ved at rode med den her Pi her, det er, at selvom der på billedet på skærmen her er vist sådan en lille fætter her, så er den ikke lang nok til at komme og trykke på den knap, der sidder oppe i Homey'en. Så jeg har en bøjet clips her, som kan nå det op. Og det vi så skal først, det er, at vi skal pille strømmen fra Homey'en. Så skal vi sætte vores, pin her ned, trykke på knappen, og sætte strømmen tilbage til Homey'en. Så får vi sådan en orange kant, som betyder, at den er i recovery mode, eller i opgraderingsmode. Og som vi kunne se, da jeg gjorde det her samtidig med, at den sad til computeren, altså den anden ende af USB-kablet, så kunne vi se, at Homey'en blev detektet inde på den her OTA-USB-HomeyPro.net. Og nu kan jeg så vælge at create a backup. Og det her det kommer til at tage ret lang tid, så jeg er lige tilbage, når først at den er færdig. 2 hours late. Så siger den bliver færdig med at tage backup, så det må vi jo stole på. Done. Og så kan vi begynde at prøve at skille ned. Jeg piller lige drømmen fra her. Jeg kan lige se, om jeg kan flytte kameraet lidt. Sådan der. Som man kan se her på bagsiden, så er der 4 steder, hvor der er skruehuller. Jeg har lige snittet lidt rundt i kanten med en hobbykniv, så jeg bedre kunne komme til dem. Og man kan selvfølgelig godt løfte det her gummi helt af, og så klister det på igen bagefter. Men jeg tænker ikke, at jeg skal sende den her nogen andre steder hen på noget tidspunkt, så det var lige så nemt bare lige at få gjort adgang til skruerne permanent. Så vi skruer de 4 skruer ud. Skiller Homey ad. Og det er jo så selve den her, vi er interesseret i. Hvor, som vi kan se, så sidder computermodulet der, nedenunder den her, køleplade her. Og jeg har købt sådan et lille wrench set her fra Amazon, som 7913 gerne skulle kunne bruges til det her. Jeg skal bare lige have fundet noget, der virker her. Det er måske et bud. Hvad har vi der? En 5'er. Så siger vi 4,5. 4,5 går ikke. Jamen, så må det jo være 5'er.
Sådan der. Og jeg ser, om jeg lige kan få køleribben af. Det kunne jeg godt. Med de her kølepads her. Og det vi lige skal være opmærksom på her, det er, at for at kunne komme til de der små skruer, så er jeg blevet til at bøje den der, og tilsvarende her over i den anden side, hvis jeg lige kan fokus, der er jeg også blevet til at bøje en kølerib her, for at kunne få fat om selve de der små møtrikker. Og der er nogle små standoffs her, som man så lige kan løfte af. Og så skal vi se, om vi kan få lirket selve raspberryen op. Sådan der. Og så har vi vores nye her, som vi selvfølgelig lige skal have vendt på samme måde. Og vi prøver at samle det hele igen her. Og lige tilfældet er der små stykker metal, efter jeg har haft brækket i de der, så får det lige noget, så får det lige noget trykluft. Og så skal vi jo prøve at se, om vi kan få puttet vores backup tilbage på det nye board. Så vi finder vores lille hul her igen og stopper vores clips ned. Og vi sætter strøm til. Mens vi selvfølgelig stadig er forbundet til computeren. Og vi kigger på Restore Backup. Og vi tager den nyeste backup. Okay, vi opdaterer lige her. Gør lige sådan. Vælger lige opret forbindelse. Den kunne åbenbart ikke lide, at jeg jo har pillet den fra og sat den til igen i samme browser-session. Så vi prøver bare lige igen. Restore backup. Tager den nyeste. One eternity later. Så nåede vi endelig dertil. Jeg trykker done. Og så tænker jeg lige, at jeg vil sætte den til min Ethernet adapter i stedet for til computeren, så vi kan få den til at prøve at boote normalt op, for vi kan se, om der er sket nogle ændringer. Altså, den har jo fået den rigtige farvering igen, så det er jo et plus. Så lad os se, om hvis vi lige opdaterer herude. Går næsten ned fra, at vi stadig er lidt i gang med at boote. Nu
hukommelsen ser rigtig god ud. Fordi nu er der pludselig de her 8 GB hukommelse. Opbevaringsdelen, der står den stadig til den oprindelige størrelse. Og det tænker jeg godt kunne være noget med, at det er en partition, der bare har en vis størrelse. Der har jeg så fundet ud af, at man også kan jailbreak den her. Så det er værd, hvis vi jailbreaker den, at vi så kan få lov til at resize selve den her partition, så vi kan udnytte al den plads. Men alene hukommelsen her, synes jeg, er det hele værd, fordi at, jeg havde nogle problemer i starten med, at fordi jeg bare loadede min backup ind fra den gamle, og alt startede op, så brugte den al den hukommelse, der var, og faktisk crashede konstant. Og for at kompensere for den type fejl, har Atom så lavet det her swap-partition herover på selve, hvad hedder det, storage-delen. Men det gør jo så, at der er mindre storage-plads til apps, fordi der pludselig skal være plads til ekstra hukommelse herover. Og derfor synes jeg jo, at den her operation er god i sig selv, for nu har jeg hukommelsen. Og hvis jeg så også kan få lov til at få udvidet den her partition, sådan så jeg også har mere plads til selve alle de app-tjenester der, så bliver det helt perfekt. Så det tænker jeg egentlig, for den her video, der har vi kigget på, hvordan vi opgraderede selve Homey, sådan rent fysisk, og hvordan vi fik smidt image tilbage på den igen. Og så tænker jeg også, at vi skal kigge på i en anden video, hvordan vi jailbreaker den. Fordi at, som sagt, hvis nu jeg kan få udvidet selve den der partition, så jeg også kan bruge al min storage, så vil det være helt perfekt. Men det tænker jeg lige på, at vi kigger separat, fordi at, at ellers bliver det her måske også en lidt voldsom video. Og det er jo måske ikke alle, som er interesseret i også at få udvidet pladsen, men bare måske at få lidt mere hukommelse. Og så er det her jo fint nok. Så er der også ikke andet at sige end tusind tak til de her søde mennesker, som er medlemmer på kanalen. Og så super tak til alle jer, som abonnerer på kanalen. Og så ses vi bare en anden gang. Hej hej.